Det er nummer 40. Der ser det altså sådan her ud. Det ser så godt ud, og det smager rigtig godt. Så nu er vi ved at være henne i enden af første produktion af vores salater her. Skøn. Husk lige. Husk lige at subscribe. Og del. Abonner. Klokken. Tak skal du have. Det er altid skønt. Lige med lidt respons på det, man andre laver. 40 dage. Det har blivet bedste. Fineste. Endnu en ny dag. Endnu en lille vækst er der i dem her. Prøv at se en skøn vækst der er her. Ah, men det er jo helt fantastisk. Skønt. Når du nu ser den her video her, så vil det være skønt, at du lige gad. Abonner. Like. Klokken. Og så lige en kommentar.